konkurrencen og havde et mål om at samle så meget kort data som overhovedet muligt i en sådan mashup af forskellige kulturarvsdata. Og det finder jeg lige. Ja, så er det ser sådan her ud, og man kan se op til venstre, at nu er vi i 2014. Lige nu viser den kort fra Historisk Atlas og zoom ind på København. I bunden har vi en sideslinje, og den kan man også zoome ind på. Så kan man vælge et andet årstal, der skifter kortet til den periode, man så har valgt. Hvis man er interesseret i, hvilke perioder der var på tidslinjen, så kan man klikke det frem og se for eksempel, hvad skete der under Frederik den 7. Hvordan så Danmark ud der, eller industrialiseringen. Udover det, der kan man klikke nogle geografiske data til fra DigDag-projektet. Hvis jeg nu for eksempel vælger Sogn, så kan man se i 1852, der var sogneinddelingen sådan her i København. Det virker i hele landet, men nu tager vi bare København som eksempel. Hvis jeg for eksempel kigger frem til i moderne tid, så kan vi se, at sognegrænserne ændrer sig ret meget i København over tid. Og der er også andre typer. Jeg har så kun valgt fire typer af geografiske inddelinger ud fra DigDag, men alle geografiske administrative enheder fra DigDag vil være muligt at vise. Hvis man klikker et sted på kortet, så kan man få noget mere information frem. Den søger ned i Wikipedia og finder det nærmeste artikel fra der, hvor man kigger. Man ser her 500 meter væk, der fandt en artikel på Wikipedia ved Dansk Bibliotekscenter, så kan man klikke over og se den. Og den henter også et fra Historisk Atlas. Der er ikke så meget indhold på Historisk Atlas fra Sjælland, så det nærmeste det er 10 km derfra. Og hvis nok et hus ude i Frilandsmuseet. Vi er jo her i dag. Børnene, Statens Museum for Kunst, Wikipedia-artikel. Og der kan man også tage ud i højre side, og så kan man trække et moderne kort ind over. Det moderne kort, som I kan se, lægger sig oven på det historiske kort, så man kan sammenligne udviklinger i byplanlægning og andre ting på den måde. Så samtidig med, at man fx har et sognekort. Så det var de API'er, jeg kunne finde med geografisk information, jeg kunne finde noget ud af. Det var det.